Du er bølgende, og du er stejl. Du er grå og grøn. Du kan være lun og lunefuld. Du er fuld af oplevelser og udfordringer. Du kan være yndig og rolig, larmende og farverig. Du er både storslået og eventyrlig. Du er enestående. Nogen siger, du er jævn og kedelig, men de har ikke set de smukke sider af dig, som jeg har.